Come here. Yeah, that's a, yeah. Nu får de med, hva'? Ja da. Ja, for søren. Så kan de spise. Ja, det er ikke nu. Ja, der er meget til dem. Meget mad. Vi skal sgu lige med hjem. Vi skal bønne på ham. Hvornår har I heste hernede også? Eller? Jeg ved ikke, om de er kommet tilbage fra ferien nu, så det kan godt være, de ikke er herinde.
This guy. Ah, oh, sassy. Oh yeah. Oh yeah. It's awesome. Thank you.
Yeah.